Skal jeg være helt ærlig, så er der nok ikke noget, jeg hader mere på YouTube generelt, end når en YouTuber ikke uploader en video i sindssygt lang tid, og når de så endelig gør, så er det en sponsoreret video. Men i dag er det mig, der er den YouTuber. Ja, yeah, I'm sorry, jeg har ikke uploadet i bogstaveligt talt over 2 uger, og så kommer jeg endelig ud med en video, og så er det bare en sponsoreret video. Ja, yeah. Lang historie kort. Ja, jeg har ikke uploadet i lang tid. Hvis I har, jeg vil ikke sidde og gå i dybden med det, for det er ikke det, videoen skal handle om. Hvis I har lyst til at vide, hvorfor jeg ikke har uploadet så meget, så kan I lytte med ind på Relevant Podcast, som mig og JK stadigvæk laver. Det er stadigvæk en ting. Hey, let's go. Jeg ved, der er mange af jer, der lytter med derinde. Og i sidste episode, der forklarede jeg, hvorfor det var, jeg ikke rigtig uploader så meget for tiden. Så hvis I har lyst til at få en forklaring for det, så kan I gå ind og se den der. Jeg er ikke stået på YouTube. Jeg holder ikke nogen pause eller noget som helst. Igen, ja. Yeah. Grunden finder I den video der. Jeg har dog meget store planer om at begynde at uploade igen. Nok inden for den nærmeste fremtid. Vi har en kongelig Premier League, vi skal have uploadet. Come on, altså. Jeg har en masse andre videoer, der jeg rigtig gerne vil nå ud med. Men først og fremmest, så skal vi altså optage en lille OSM-video her i dag. OSM har skrevet til mig igen. Jeg har arbejdet sammen med dem før, og de sagde, at de ville lave endnu en sponsoreret video med mig. Og OSM er et spil, jeg faktisk sådan, altså, ikke bare fordi jeg bliver betalt for at spille det, men jeg kan faktisk godt lide at spille OSM. Jeg synes, det er virkelig, virkelig fedt koncept, de har med deres app og med deres spil osv. Så det er noget, jeg altså 100% vil bakke op om. Og det er ikke bare igen på grund af pengene. Så ja, i dag skal jeg altså vise appen frem endnu en gang. Og forhåbentlig bliver det også noget, der er spændende for jer at se med på chatter. Igen efterspørger de almindelige upload, så kommer de snart igen. Don't worry about it, men for nu så skal vi altså fokusere på noget OSM. Tusind tak til dem selvfølgelig, skud til dem for at sponsorere den her video her, og der er selvfølgelig link til at downloade deres app nede i beskrivelsen. Men nok snak, lad os bare komme i gang med videoen. Og som I kan se, så er vi endnu en gang inde på appen her. Som I kan se, så har jeg oprettet en profil, jeg hedder Krause13. Hvis I har lyst, så kan I altså gå ind og adde mig og skrive til mig herover. Ikke fordi, at jeg er som sådan mega aktiv, men der er nogle gange nogen, der har skrevet, og så har jeg bare svaret igen, fordi det er bare hyggeligt. Så hvis I har lyst til det, så er I velkommen til det i hvert fald. Anyways, vi skal have startet en ny liga ud, som vi kan se her. Vi kan se, vi har her, jeg ved ikke, om han skal forestille sig at være en agent for os, eller hvad det er, men han siger i hvert fald, hej chef, jeg har fundet dig nogle klubber, der er interesseret i dine kvaliteter. Vælg bare en af de ligaer og se, hvilke klubber der er interesseret. Okay, det jeg prøver den her gang, det er måske at vælge en lidt større klub. En klub med tradition. Og jeg gik tilfældigvis, jeg kiggede lige rundt, om der var nogle klubber ledige. Og vi gik ind i Italien, og vi kan se her, AC Milan er faktisk ledig. Jeg ved godt, at AC Milan sådan i virkeligheden ikke er på det niveau, som de var dengang. Men det er jo det, det er der er meningen, vi skal tage dem tilbage til nu. Jeg synes, det er simpelthen et perfekt valg, fordi igen, alle de andre store hold er taget. AC Milan er sindssygt oplagt for mig. Det har første kamp om 3 dage, kan jeg sige, okay, det giver os en kontrakt på en sæson, hvilket er, ja. Yeah. Det er jo rigeligt for mig til lige vise, at jeg har det, der skal til. Så jeg synes, det giver perfekt mening. Så det er det, vi gør. Det er det, vi går med. Okay, jeg kan faktisk se her. Wow, vi overtager faktisk en klub midt under ligaen. Så der er faktisk allerede kamp om ja, når jeg optager den her video, er der kamp om 24 timer. Wow, okay. Indtil videre har de altså spillet 3 kampe. Og kan man ikke se, hvordan det er gået? Vi kan i hvert fald se her. Ligger nummer 8 lige pt. En af dem er vundet, en af dem er spillet uafgjort, og en enkelt af dem er tabt. Jeg vil ønske, man kunne se sine tidligere resultater. Det må man kunne et eller andet sted. Her har vi det. Okay. Så sidste kamp blev vundet 3-0 mod Bologna. Og det var så i anden runde. Okay, vi kan se det her. Ah, perfekt. Okay. Så første runde tager vi simpelthen 2-0 til Lazio. Ikke godt. Anden runde spiller 1 mod Napoli. Det er fornuftigt nok resultat. Napoli er et af de store hold, svære hold at slå os. Og tredje runde slår vi altså Bologna på udebane 3-0. Så det er jo faktisk okay. Det er ikke helt katastrofalt. Og vi har så i 4. kamp, som sagt her, en kamp mod Sampdoria. Så nu skal vi simpelthen have, vi skal have sat vores hold op til den her kamp her. Det allerførste, vi skal have gjort, det er selvfølgelig, og vi skal have styr på truppen. Vi skal have styr på, hvad er vores startopstilling, hvad er vores taktik osv. som altid. Keeper, der er ikke så meget komfort der. Det er jo selvfølgelig stortalentet Donnarumma, vi har. Der er også en Mandi, kender jeg godt nok ikke lige, men fair play. Vi har Simon Kjær. Vi har Simon Kjær, han er næsten nødt til at spille for os endda. Altså, vi kører selvfølgelig Theo Hernandez ud på venstrebakken, og så Romagnoli inde på de to centerbacks. Det giver sgu egentlig også fint nok mening. Stort talent, og så skal vi have Simon Kjær inde. Det skal vi bare. Ikke så meget komme efter der. Midtbanen er faktisk, wow, vi har Pogba. Hvad har ham, der har været i klubben før os, hvad har han lige lavet med den her klub? Holy fuck, dude. Okay. Vi har en, der er en Kessi, og der er Pogba og Parkette, det er faktisk vores bedste holdopstilling, så ja, det giver ikke så meget god mening, det er det, vi går med.
Og så har vi altså op foran, vi har Suso, vi har selvfølgelig Ibrahimovic, manden, og Rebic også. Spørgsmålet er, at vi har, der er en Piatek også, og han er jo teknisk set bedre end Ibrahimovic, men man kan bare ikke, man kan ikke rigtig undvære Ibrahimovic, vel? Altså, den er svær, den er godt nok svær, synes jeg. Jeg tror faktisk bare, vi kører det på den her måde her. Det ser sgu meget godt ud. Altså igen, vi tager aftalt også fra en, der har spillet det før os. Han har jo nok højst sandsynligt sat det op på sin egen måde. Kontangreb er dog ikke fan af, heller ikke skyde ud fra. Jeg kan godt lide det her pasningsspil. Meget kontrolleret, rigtig sådan 2009 Barcelona-esk, om man vil. Angriberne her, angreb kun, det synes jeg egentlig er fint nok. Midtbanespilleren holder position. Angribende backs, det synes jeg også er perfekt. Det kan jeg rigtig godt lide. Stor fan af det. Ikke nogen offside-følge. Vi vil selvfølgelig gerne have mandsopdækning inden foran. Som Chelsea-fan for eksempel en PTSD af zonemarkering. I'm sorry. Taklingerne, de må gerne være aggressive. Det er fint nok. Og så skal vi have den på en... Vores presspil, det skal gerne være sådan en... Bare en god, balanceret... Angribende stil, synes jeg, passer fint. Og tempo, det skal selvfølgelig bare være boldbesiddelse. Vi sætter måske endda helt ned på 40 der. Det er jeg stor fan af. Så langt så godt, så har vi styr på det også. Nu tænker jeg, man kan altid gå her og se, hvad det er, man skal gøre. Og der er en ledig træning, så det er selvfølgelig det, vi gør her. Vi skal have trænet en angriber først og fremmest. Og spørgsmålet er, det må næsten være Suso, for han er tættest på at stige. Så det er det, vi gør. Tag en midtbane også. Vi kan faktisk få Pogba til at stige rating, hvis vi sætter ham ind på træning der. Det gør vi selvfølgelig ikke så meget at komme efter der. Og så skal vi have... hvad gør vi her? Måske en... jeg tror faktisk bare, vi går bare med de spillere, som der er tættest på at stige. Det giver mest mening for mig. Og så skal vi have valgt en keeper, så Donnarumma er tæt på at stige til 90 rated. Okay, fair play. Det er ham, vi går med, og så har vi faktisk træningen ledig eller klar her. Der går selvfølgelig lige 4 timer, før man kan, altså de er færdige med at træne. Og så kan man så ligesom claim træningen, og så stiger spillerne, hvis, altså i hvert fald Pogba stiger 100% i værdi eller i rating. Resten, de får selvfølgelig det der grønne der, det går ligesom op. I ved, hvad jeg mener. Ja, og spørgsmålet er der overhovedet flere? Vi skal lige have specialisterne også. Anfører. Det kan ikke være andre end Ibra, altså come on. Straffespark skal selvfølgelig også være Ibrahimovic, manden selv. Frisparkskytter, hvem er egentlig god? Hvem har vi der god til frispark? Absolut ingen idé. Et godt valg vil være en dygtig midtbanespiller eller angriber. Så lad os tage Rebic. Lad os tage Rebic på frisparkene og hjørnesparkene her. Det kunne godt være sådan en som Paqueta for eksempel. Han virker, altså jeg ved ikke hvem det er, men han virker, lyder som en der burde være, altså han er brasilianer, så selvfølgelig er han teknisk god, altså come on, passer perfekt at sætte ham ind der. Og så tror jeg egentlig ikke, altså igen, det er meget vigtigt at man husker, når spillerne er færdige med at træne, at du ligesom sætter dem tilbage i startopstillingen, fordi ellers så mangler de mod det hold du skal spille mod, og så er vi på røven. Så det skal jeg nok huske at gøre selv i hvert fald. Det sidste jeg vil gøre, det er måske lige at se om, hvad der er på transferlisten. Det er ikke fordi vi har sindssygt mange penge, men vi kunne sælge nogle spillere og måske opgradere nogle steder. Spørgsmålet er, om det er noget vi behøves egentlig. Nu skal jeg se, hvor kunne være smartere at forstærke hende. Det kunne måske, godt være på midtbanen i stedet for en Kessi. Ellers så... Ja, jeg hader faktisk lidt at sige det, men måske i stedet for Simon Kjær. Det burde vi måske gøre. Vi kan i hvert fald starte med at sætte nogle spillere på transferlisten først og fremmest. Vi har simpelthen så mange spillere, der ikke kommer til at spille. Altså vi har en Rodriguez herude for eksempel. Han kunne vi sagtens sætte på transferlisten. Skal vi lige se. 6,2 mil. Måske kunne vi godt det. Jeg kan faktisk se, at man kan sælge spillere sådan instantly. Hvis man bruger det her ude til her til højre, men det kunne vi måske godt faktisk. Det synes jeg, vi skal gøre. Vi sælger ham her, og vi sælger Rodriguez, og så har vi i hvert fald, vi har stadig 7 forsvarsspillere. Det er rigeligt. Måske også en angriber. Der er i hvert fald en Benazer, jeg ved sgu ikke, om jeg skulle sælge det navn. I'm sorry. Hvis vi nu sælger ham, så har vi 21 mil, og spørgsmålet om det ikke er nok til at forstærke et eller andet sted. Måske kan vi sælge en angriber også, for eksempel sådan en som en, for eksempel Çalhanoğlu, oplagt at sælge. Væk med ham, så har vi altså 35 mil lige pludselig at handle for. Så der kunne vi måske godt
opgradere. Lad os lige se, hvad har vi nede i forsvarsspillere her? Der er simpelthen, wow, der er en Jerry Mina her, 94 rated for 25,8 mil. Ja tak. Det er simpelthen en no-brainer. I'm sorry Simon Kjær, men vi vil hellere have 94 rated Jerry Mina ind. Og ellers, ja, så var det det for nu i hvert fald. Som sagt, vi har den her kamp mod Sampdoria i morgen, hvor vi skal spille om. Ikke vende sig op til det her, er der ja, lige under 24 timer til, så jeg vender selvfølgelig bare tilbage til jer med det samme, når kampen er klar til at blive spillet. Og mine damer og herrer, så er vi kommet til det. Vi skal ind og se kampen her. Jeg ved godt, at jeg sagde sidst, at vi skulle spille mod Sampdoria. Det skulle vi så gøre dagen efter, hvor jeg optog først, men jeg nåede ikke at optage den kamp. Derfor har vi i stedet for den her nye kamp mod Torino. Det er sådan set, det er ikke noget, der gør noget det store. Det er jo bare, altså det er sjovt at vise det frem, at de rent faktisk spiller en kamp. Det eneste problem der er, at kan I huske det der, jeg sagde med, at man skulle huske... Åh, har I ikke i baggrunden? Kan I huske, at man skulle... jeg sagde det med, at man skulle huske, når man har sat sine spillere til at træne, så skulle man gå ind og sådan ligesom claim træningen, så de var klar til at spille kampen bagefter. Ja, det glemte jeg at gøre. Så I'm stupid. I'm sorry. Anyways, forhåbentlig så vinder vi alligevel. Nu får vi at se. I hvert fald, der står lige noget før, det er noget, jeg ikke lige har læst. Det var ikke noget vigtigt heller. Det er den her slags kamp, man bliver spændt af lige fra morgenstunden. Jeg er virkelig imponeret af AC Milan indtil nu. De begejstrer mig. Vi kan også formodentlig klare det godt. Altså, nu må vi se, hvad der sker. Jeg tror, vi alle er begejstrede. Harry eller Harry. Spillerne er klar til kickoff, så lad vores kommentator få ordet. Nyd nu AC Milan mod Torino. Og vi går altså i gang med det her. Sætter lige speeden op en gang på 4 her. Dem, der starter ud med en chance, vi får et gult kort, de får en chance igen der. Det tegner ikke så godt. Hold da kæft, det er dem, der har alle chancerne. Hvad? What the hell? Okay, gutter. Okay, vi har en enkelt chance, det er fint nok, og så har de en chance lige bagefter. Og en til. Og et gult kort. Hold da kæft, mand. Okay. Ja. Så vi bliver domineret godt nok. Jeg ved godt, at det kan nok have noget at sige det der med, at de der fire spillere, som jeg har sat til træning, ikke spiller. Det har nok meget at sige, fordi så er det mine reservespillere, og jeg ved ikke engang, om der bliver automatisk reservespillere ind, eller om man faktisk får, eller du bare spiller med fire mand i undertal, fordi så kan jeg selvfølgelig godt forstå det. Anyways, vi håber, det bliver bedre på den anden side her. Vi går altså indtil igen. Så langt så godt, Rosie. Jeg er ret tilfreds med niveauet på banen. Endnu så stopper det her, at vi skal tilbage til vores kommentator til slutningen af, eller på kampen. Vi hopper ind til det her. Kom så, lad os lige få sat den sidste. Okay, det er dem, der fortsætter med at have mange chancer. Ja, selv Bergwijn har det. Jeg har Lex Salt. Hold da kæft, de er mange gode spillere egentlig. Ja, vi kommer foran 1-0. Rebic, flot mål, står der endda. Let's go. Let's go, Rebic. Kan vi holde den? Come on. Susu brænder en chance. Laver en lydskiftning der. De udligner til 1-1. Come on. Har en chance lige til sidst, og der bliver flot af. Okay, vi får en 1-1 her. Vi tabte ikke. Det er det vigtigste for det hele. Kommer der foran. Jeg føler, det var dem, der havde primært alle chancer. Jeg ved godt, vi havde lidt mere i anden halvleg, men ja, okay. Rebic omsætter sit frispark til mål. Han beviste, at han rettede til mand til jobbet. Let's go. Så ham vi har smidt på frispark. Han sparker den selvfølgelig ind. Hvor det er sådan, det skal være jo. Det hedder, mandsopdækningen var ikke det rigtige mod dansk modstander, og jeg tror, de bør stille med færre forsvarsspillere. Okay, så det er også fint. Man får faktisk lidt en insight til, hvad man kan gøre bedre til næste gang. Det er jeg stor fan af. Tak fordi I kigger med, og kigger lige med til i morgen til næste kamp. Hov, jeg skulle næsten have set nogle statistikker for den der kamp der egentlig. Det vil jeg sgu egentlig gerne lige have set. Lad os lige få opkrævet vores pengebonus der, og lad os hoppe ind her. Kan vi vide, om vi vandt mod, kunne man se resultaterne af sted? Jeg tror ikke under mig, at vi vandt mod, nu skal jeg lige finde den. Okay, kan vi få lov til at gå ind på runde 4? Der var den. Ja, okay, vi smadrede som Doria 4-0, og det var så den kamp, vi skulle have vist. Så det kunne have været lidt sjovere måske. Lad os lige over og se, hvordan det gik til. Der er Rebic med kassen, Rebic med to kasser, Paketa med en enkelt, og hvad hedder det, Ibrahimovic med et mål, så det er jo rimelig fornuftigt, vi vinder den kamp der, så får vi igen 1-1 mod Torino, det er okay, det er ikke verdens undergang, men lad os da lige hurtigt tænde og kigge på statistikkerne for den kamp der, det må være herinde igen, under resultater, skal vi lige se, yes sir, okay, ja, de havde 15 skud, og vi havde 6, og den blev 1-1. Jeg tror bare, vi skal være meget glade for det resultat. Anyway, så var det altså det for den her video her med OSM. Stort skud selvfølgelig til OSM for at sponsorere den her video her. Hvis I ikke har gættet på det, så ja, videoen er sponsoreret af dem.
of course. Hvad hedder det? Det ved I, det er, når det er med OSM, jeg laver det. Og igen, altså jeg er så stor fan af det, de laver, stor fan af deres app og det hele. Og jeg håber virkelig, at det, jeg har vist frem her, er noget, der får jer, eller giver jer lyst til at gå ind og spille spillet. Altså hvis I har lyst i hvert fald, så er der link til nede i beskrivelsen, et link til, at I kan gå ind og downloade det med det samme. Om I har Android, om I har iPhone, det er fuldstændig ligegyldigt. I kan spille det på, I kan spille på iPad'en, altså hey, I kan spille det på alt. Ligegyldigt hvad, bare ikke lige computeren, desværre. Men alle mobile enheder, tablets, you name it, kan I selvfølgelig spille spillet på. Så igen, også bare for min egen skyld, hvis det er, det betyder også meget for mig, hvis I vil gå ind og downloade appen, fordi det viser også OSM, at det ligesom har, de har fået noget tilbage, for at jeg har promoveret, altså de har betalt mig for at promovere deres app, så det viser dem også lidt, at det har de fået noget igen for, så det må I endelig gerne gøre, det hjælper både mig og selvfølgelig ikke mindst OSM. Så udover det, er det gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi at I som altså, hvis I har nyt den her video her, så glem endelig at gå ned og smid like på den, subscribe til mere. Oh, see.